Ja, god. Det er stærkt. Ja. Ret flippet godt der. Og loopet der lige ned. Fanger fuldstændig. Den er svær at holde kort. Så kan han komme ind med sin form bagefter. Sådan. Ja, også. Nej, igen. Får flippet godt, men får ikke arbejdet rigtig ud på den næste, og så får han spillet en blød bold tilbage, og så får... Og får meget skru. Nej, det. Selvom han får lavet sit angrebsslag der, så er det faktisk nærmest lidt... Finder pointene på til sidst. Oj, godt stærkt. Tid af at spille baghånden lige ned. Fanger fuldstændig Christian Søs. Den misser. Dejligt. Det er vigtigt. Og tredje sæt. Og lad os bare få en god start på 4. sæt også. Sådan der. Solen sort der. Det er godt. Og der får han altså først trukket Søs ud bagved, og så bliver han stående der, når Søs kommer ind. Og det ser så lidt ud. Det ser så langt. Og dejligt. Hvor er det godt. Her er så også et flot 5. sæt. Han er at spille. Og så er Jun. 8 matchbolde. Og det var bare en enkelt her i 5. sæt. Og Sang Jun. Og Roskilde får altså den start, de skulle have her på kvartfinalen mod Düsseldorf. Sejr i 5 sæt til Sang Jun.